Her på det seneste er der blevet diskuteret meget om, hvem der skal styre internettet. David, vil du fortælle os mere om det? Ja, altså indtil videre har internettet været styret af den amerikanske firma ECANN, som styrer hvilke domænenavne og hvilke regler der skal være på internettet. Dette firma har indtil videre været superviseret af USA's regering, men efter NSA-skandalerne så har USA-regeringen sagt op, og så de store ledere af verden de mødtes den 13. maj i São Paulo i Brasilien for at diskutere, hvilke skæbne internettet skal være, og hvilket land, der skal supervisere det her firma. Amerikas beslutning var at bevare ECANN, men at det bare ikke kun skulle være den politiske verden, der superviserede den, men også den akademiske og erhvervslivet. Kinas og Ruslands forslag var, at man oprettede et nyt organ sammen med FN, som skulle styre det her, som skulle styre internettet. Men internettets skæbne bliver først defineret efter nogle andre møder, som sker eksternt fra den her møde i São Paulo.